I nogle opgange i København, der kender man ikke naboen, og man ved ikke, hvem der bor ovenpå, og hvem der bor nedenunder. I Buerup, der ved man, hvad naboen laver, hvad de gør, hvor mange børn de har, hvordan det er gået med børnene. Det er et lille samfund med 500 indbyggere, og de har rigtig mange aktiviteter i løbet af året, og de har snart en revy. Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse er sponsoreret af Birkegårdens Haver i Rødsvedby. Leif, for andet år, der skal I lave revy her i Buerup. Det er jo da modigt. Ja, det er det, fordi den første gang, vi lavede det, der var det en stor succes. Og så gik der jo lidt tid, inden vi fik mod på at lave en mere. Og der er så gået 2 år. Men nu laver vi en til, og i og med, at det var så god en succes sidst, så har vi valgt at spille 2 dage. Og det er den 14. og den 15. juni? Ja, præcis. Sig mig, har man så mange talenter i en lille by med 500 indbyggere? Okay, der er masser. Der er folk, der gerne vil spille, og der er folk, der skriver tekster til os, og det er altid. Er det så en rød tråd, der er, eller sådan med nogle små skets og små numre? Ja, det er mere små numre og små sketches. Og den første gang, vi lavede revyen, der var det lidt omkring noget plejehjem og sådan lidt. Og den her gang, der bliver det lidt med en seniorhøjskole. Vi er ved at stavle på benene i gods øjne. Hvorfor var det plejehjem det første år? Var det, fordi I mangler plejehjem her? Ja, vi kunne godt tænke os et plejehjem. Nej, det var ikke for det. Det var bare fordi, vi synes, der var så mange sjove ting, man kunne lægge ind i revyen omkring plejehjem. Og hvor jammerligt det egentlig er. Og hvor sjovt det også er nogle gange. Og så jeres nye tema. Hvorfor lige det? Jo, fordi det ville være sjovt at lave en seniorhøjskole herude. Også fordi, som sagt, det er sjovt. Og for det andet, fordi området er så lille, så folk ville tænke, seniorhøjskole, det går aldrig. Men selvfølgelig gør det det. Men har I lokaler til at kunne lave en seniorhøjskole? Nej. Så det er luftkastellet, I bygger? Ja, lige præcis, ja. Det var for at lave lidt sjov ud af den vinkel også. Hvem er det, der er primus motor i sådan et tiltag, som er faktisk ret stort? Ja, det er sådan set seniorgruppen under beboerforeningen, der har startet derop. Og så har I været ude og så sige, vil du være skuespiller, vil du være sanger, og vil du være tekstforfatter, være musiker? Ja, jamen, vi startede jo med at lave et fælles møde, hvor vi fandt ud af, hvem der ville gøre hvad. Og så har vi jo en praktisk gruppe også, som tager sig alt med mad og lys og lyd. Lys og lyd og borde og alt sådan noget der. Hvor køber man billetter? Ja, det kan man gøre hos Vibeke derovre, og man kan gøre det hos Ingrid Jensen. Og ellers skal man gå ind på jeres hjemmeside? Man kan gå ind på vores hjemmeside, som er buerupbeboerforening.dk. Når nu det er en lokal revy, er det så noget, andre uden for kommunen ville kunne få noget ud af? Ja, sagtens. Hvorfor? Jo, fordi de vil mor så kongeligt, fordi det er sjovt. Vibeke, Buerup er kendt for, at der er en træskofabrik, hvor man kørte ned og fik lavet nogle specielle træsko, og nu er der så kunsthåndværk forskellige, blandt andet lysstøberi. Hvad er Buerup ellers ud over det? Jamen, altså ud over det, så har vi jo en smuk natur her omkring, og vi har en meget aktiv beboerforening,
og en aktiv seniorgruppe. Og seniorgruppen, som jeg er en del af, har nogle tilbud, både hele året og en del af året. Altså om sommeren spiller vi petang, hele året går vi ture, og om vinteren så kan man spille kort og bordtennis og billard. Og I er 500 hoveder her i dette lille område, og I er 200 mere eller mindre aktive. Ja, det er rigtigt. Det er vi. Men det er jo imponerende, fordi det er jo bare en lille flække i dejlige Danmark. Jo, men altså netop fordi vi er en lille flække, så gælder det om at holde sammen. Så har I et forsamlingshus, hvor I har mange aktiviteter. Ja, der sker altid noget herovre. Og sidste tirsdag i hver måned, der har seniorgruppen et arrangement enten her i huset eller ud af huset. Altså enten på en udflugt, eller vi er her og spiser noget mad og få noget foredrag eller sådan noget. Og udover at der er den her store teatersal, kan man godt kalde den, eller gymnastiksal, eller volleyballsal, hvad det er, så er der også nogle små rum, hvor man kan lave nogle aktiviteter. Børnehaver eller foreninger kan holde møder. Der er et rum inde ved siden af, som er det, vi kalder den lille sal, og der holder også en børnegruppe til. De er jo også herude i den store sal, så de kan tumle lidt rundt. Og I har et stort køkken, hvor I kan komme og lave mad, eller man kan komme og lave mad? Man kan komme og lave mad, ja. Eller ja, når vi har revy, så laver vi mad derude, altså sådan platter eller fade med mad på og sådan noget. Og det bliver så lavet der. God plads derude og masser af porcelæn og sådan noget, vi kan dække op med. Men det må jo være meget skønt for jer, der bor rundt omkring, som hilser hinanden i ny og næ, og så mødes en gang om måneden, og nå, hvordan går det? Hvordan går det med dit barn, og hvordan har du fået et barnebarn? Ja, altså det er klart, sådan en snak går selvfølgelig også, men det handler altså også om, at vi har nogle arrangementer, hvor der er nogen, der kommer og holder nogle foredrag, og vi dyrker vores fællesskab og får noget oplysning og får nogle gode oplevelser sammen. Og højdepunktet er det, der sker den 14. og 15. juni? Det er i hvert fald noget, vi ser meget frem til, vil jeg sige. Altså, jeg vil ikke sige, det er højdepunktet, fordi vi har mange gode ture ud af huset her, og det er også hver især et lille højdepunkt. Men 14. og 15. det glæder vi os til. Sorø Kommune har en meget flittig og energisk borgmester, som er meget aktiv rundt omkring i kommunen. Even i alle danske kommuner, der har byråderne og byrådsmedlemmer, de har det ufatteligt godt. I 3,5 år samarbejder, hvorimod inde på Christiansborg, så er det lige dagen før valget er slut, så begynder man at råbe og skrige hinanden. Hvordan kan det være, at I har så godt et samarbejde i kommunerne? Jo, men det er der sådan en tradition for igennem mange år, at kommunalpolitik er mere sådan konsensusbredet, kan man sige, ikke? Hvor man prøver på at finde nogle løsninger til gavn for lokalsamfundet. Og det er den helt afgørende forskel, kan man sige, på Christiansborg-politik og så på lokalpolitik. Du er ufattelig synlig her i Sorø Kommune. Du er med alle steder, uanset om det er et kæmpe arrangement eller det bare er en lille reception. Hvordan får du overskud til det? Jo, men det synes jeg er rigtig spændende. Det er en dejlig del af jobbet. Udover mange møder, så er det også rart at være med til at og præge kommunen rundt omkring. Og jeg kan godt lide at komme ud og opleve mange ting, fordi vi har jo mange aktive borgere rundt omkring, og det er det, jeg synes er rigtig spændende at komme rundt. I har ansat en bosætningskonsulent, fordi I vil gerne have endnu flere borgere, eller er det skatteyder, I vil have til kommunen? Ja, det er jo sådan en kombination af det. Ja. Det er det da. Og vi prøver nu at tage nogle initiativer, fordi at kampen er jo hård om borgerne, og vi ser jo en udvikling, hvor der er en vandring mod de store byer, København og Aarhus for eksempel, er jo dem, der har den største befolkningsfremgang i disse år. Og derfor er vi jo nødt til at gøre noget for ligesom at fastholde vores nuværende borgere. Det er jo vigtigt, men derudover også kan vi også få nogle udefra. Så er det jo med til at understøtte kommunens udvikling. Nu har vi lavet tv her fra Sorø i et par år. Det er faktisk turistchefens skyld, vi overhovedet har noget, der hedder Sorø Lokal TV. Men når folk sidder og kigger på det her ting, vi laver, så siger folk, jamen det var da utroligt så aktivt en kommune, så er jeg. Tidligere troede man bare, det var sådan noget, man kørte igennem, eller udenom, helst udenom. Jamen det er også korrekt, at kommunens størrelse taget i betragtning, så har vi et meget aktivt foreningsliv.
Det gælder både idrætsforeninger, men det gælder også kulturelle foreninger. Vi har mange kulturinstitutioner, og der foregår en masse ting rundt omkring i lokalsamfundene. Så derfor kan man godt sige egentlig, at vi er en meget aktiv kommune, selvom vi ikke er en af de største, må man sige. Multisale, hvad er det for noget? Jamen, det er jo forskellige steder, hvor man har nogle rum, der har forskellige funktioner. Og dem har vi jo indrettet i særdeleshed på vores skoler, men vi har det jo også i nogle af vores kulturinstitutioner. Og det er jo en ting også, som er rigtig god for, at der kan være nogle ting, der blomstrer frivilligt. I har over 100 forskellige foreninger her i kommunen. Hvor meget støtter I de her små fattige foreninger fra kommunens side? Jamen, vi har jo i forhold til idrætsforeninger og spejderorganisationerne, der har vi en såkaldt SORI-ordning, som giver støtte til både per forening og derudover per medlem. Og det gør jo, at de i hvert fald kan drive en fornuftig forening. Derudover giver vi så støtte til en række kulturelle tiltag. Der er både nogle faste tilskud, som vi giver for eksempel til vores museer, også nogle andre kulturinstitutioner. Men derudover så bygger det jo også meget på, at man søger til konkrete projekter. I har ansat en turistchef for et par år siden, og man skulle tro, at han var dampbarn, fordi der sker rigtig, rigtig meget. Han var på, Jesper Nygaard var på feriemæssen i Billedcenteret, hvor det var, at han promoverede Sorø ufattelig meget. Hvad gør I andet for at promovere Sorø end lige de aktiviteter? Jamen, der foregår jo en række sådan events i løbet af året, og et af Jespers seneste påfund er jo Jazzfestivalen, som kommer nu her til sommer. Og det er jo et nyt tiltag, der forhåbentlig kan være med til også at gøre Sorø mere kendt på landkortet, fordi at vi har brug for at gøre os synlige udadtil, ikke? Og der er Jesper et rigtig godt aktiv, og vores tilstedeværelse på Bella-messen der var jo fantastisk, og jeg glædede mig, da jeg var inde og overvære det. Ikke? Der var du igen ude og besøge noget. Ja, det var jeg, og det fortrød jeg ikke, at jeg kørte til København den der søndag, må jeg nok sige, for jeg synes, det var fantastisk flot, og det var jo en stand, som man fik øje på, må man sige. Ja, det samme skete i Herning. Der var det bare udvidet med bosætningskonsulent og jeres erhvervschef. Ja, der var jeg så ikke i Herning, vel? Men, ej, der er også langt over. Der er jo langt, ja. Ikke? Men det, jeg synes, det er sådan noget, der er værd at satse på også. Jeg læste i avisen, at I havde flyttet turistkontoret fra Storgade til en billig husleje over til Rådhus, som I ikke kunne komme af med, til en højere husleje, og så I skåret i tilskud. Det er da ikke socialdemokratisk politik. nu hænger det måske ikke helt sådan sammen. Altså, det stod selv i avisen. Ja, det er jo rigtigt, men du ved jo også godt, at det er ikke alt, man skal tro på, der står i avisen. Sammenhængen er jo den, at vi ændrede på strukturen for et par år siden, hvor vi flyttede erhvervsdelen væk fra sæt, ikke? Sådan, så nu har man med event og turisme at gøre. Og det betød selvfølgelig, at tilskuddet blev reduceret, fordi vi skal jo så opbygge noget i kommunal regi. Så er det korrekt, at flytningen her har jo betydet, at der er kommet nogle flere kvadratmeter til, og det er blevet dyrere samlet set, men det er vi også ved at arbejde på en løsning, så vi kan få håndteret det på en fornuftig måde, fordi vi synes selv, at et turistkontor på byens torv bør være et godt sted at være placeret. Og når folk først har vendet sig til, at det er her turistkontoret ligger, så tror jeg også, at kundestrømmen vil blive større igen. Så medarbejderne på turistkontoret, de skal ikke have løbesko på fra 1. januar? Nej, det forventer jeg bestemt ikke. Nej, det gør jeg ikke. Her på Rådhuset, det gamle Rådhus, der er også kommet et lille kontor. Frivillighedskontor. Hvad betyder det? Jamen, det betyder, at vi har fået midler fra staten til oprettelse af såkaldt frivilligcenter. Og det bygger på, at man ligesom
fra kommunens side er med til at organisere og supervisere, kan man sige, de, der har lyst til at blive frivillige. Så man kan faktisk komme gående fra gaden ind her og få råd og vejledning om, hvad der er muligheder for at blive frivillige i kommunen. Og frivilligcentret har en selvstændig bestyrelse, og de har lige ansat en medarbejder, som er startet et job, jeg tror det var 1. maj. Så det er ganske nyt, og de har fået et lokale her på Rådhuset også. Det er vand på Eskil Vagn Olsens mølle, fordi han er blevet direktør for alle museerne her, og han ønsker sig ikke penge eller flasker til reception, men han ønsker sig bidrag til frivillighedsarbejde, så det er vand på hans mølle. Du er så positiv. Jamen, det må man da sige, og netop altså det store museum, som vi dannede, hvor jo også vores lokale Sorø Museum er en del af, der er jo også muligheder, og vi ved jo også på museerne, at der er brug for meget frivillig arbejdskraft til at hjælpe. Hvad med erhvervslivet? Fordi erhvervslivet har trange vilkår. Når de kommer ned i banken, så siger de, jamen har du 100.000 med, så kan du godt låne 10.000. Men det er faktisk lige omvendt vild iværksætter ønske. Hvordan får man udvidet virksomhederne i Sorø? Ja, vi forsøger jo på forskellige fronter. Altså, vi vedtog en erhvervsudviklingsstrategi her for godt et års tid siden i byrådet, og har jo også opmandet på Rådhuset i forhold til den indsats. Og vi arbejder i øjeblikket med klyngebegrebet, kan man sige, hvor vi har den grønne klynge, og så har vi sundhedsklyngen. Og det er netop for ikke at skyde for meget med spredehavl. Vi vil prøve at målrette det lidt og sige, jamen, kunne det være to områder, som Sorø Kommune skulle være kendte for? Og vi har nedsat et erhvervsudviklingsråd, hvor der sidder 10 lokale erhvervsfolk og rådgiver kommunen, kommer med forslag. Det er faktisk dem, der har udarbejdet den her erhvervsudviklingsstrategi, som byrådet vedtog uden at foretage en eneste rettelse. Så man kan jo kun sige, at det i hvert fald blev godkendt, det arbejde, de har udført. Så vi håber, mange af de der initiativer kan gøre, at vi kan få mere gang i vores erhvervsliv. Fordi det er jo helt klart, i disse tider, hvor pengene er små, der er jo to muligheder for at få økonomien til at hænge sammen. Det er jo at begrænse udgifterne, og det er der også en grænse for, hvor meget man kan. Men det andet er jo at skaffe sig nogle flere indtægter. Og det kan vi jo gøre både med nogle nye borgere og med nogle nye virksomheder, kan man sige. Så det er derfor, at vi også satser på de to områder. Det, hvor Sorøs erhvervsliv er stærke, det er på maskinstationer og produktion af landbrugsmaskiner. Er det tilfælde, eller er det fordi, man har haft nogle specielle, for eksempel Gefion hernede? Jamen, jeg tror, det er lidt af et tilfælde, fordi man kan sige, at de to største virksomheder på området, det er jo Kongsgilde Maskinefabrik og Mølbro. Og så har vi Asalift også, som er en gammel Diana Lund virksomhed, der kom her til Sorø for nogle år siden. Og de tre virksomheder er jo skabt af nogle iværksættere i sin tid. Så er det lige har ligget de pågældende steder. Det er nok lidt mere tilfældigt. Gefion er jo forholdsvis ny her i kommunen. Det er jo ikke andet 3-4 år siden, de flyttede hertil. Men det var nogle aktive folk dengang, der fik virkelig noget op at stå. Og det er vi jo glade for i dag. Og det er også derfor, vi prøver på at se, om vi kan samle de her virksomheder, der har nogle fælles interesser, og om der kan komme noget synergi ud af det, man kan få noget samarbejde i større udstrækning. Iværksættere, der godt kunne tænke sig at starte virksomhed, uanset om de bor i Sorø eller bor ude for området, hvad skal de gøre? Jamen, de skal jo henvende sig til vores erhvervskontor, kan man sige, ikke? Og så vil de være behjælpelige, både med lokaler og også med... Og penge? Ja, penge. Altså, det er jo ikke sådan, at den kommunale kasse står åben, vel? Men man vil jo gerne hjælpe med de muligheder, der er ved noget erhvervsservice, ikke? Og noget rådgivning. Så der er bestemt ikke nogen, der skal holde sig tilbage. Og jeg har en meget aktiv erhvervschef nede på Rådhuset. Ja, han kæmper også en sej kamp, må man sige. Så vi har sådan to ildsjæle, både på turistområdet og på erhvervsområdet, der løber stærkt. Sorø Turistkontor, de er meget, meget aktive. De har en hyperaktiv turistchef. Men de mangler penge 1. januar, og derfor går de ud og opretter støttemedlemskab. Signe, du er blevet formand for en forening, som er meget aktiv og som har en... turistchef, som er et dampbarn. Ja, det må man sige. Det er hårdt at holde styr på Jesper, men det går faktisk okay, vil jeg sige.
Hvad er det for en organisation, du er blevet formand for? Sorø Venter Turist er jo en organisation, der har været ude i en omvæltning i en periode, der har været kommunen har overtaget erhvervsdelen, som tidligere har ligget nede i Sorø Vent. Det hed så tidligere Sorø Erhverv Turist. Og efter det har vi sådan ligesom skulle finde vores ben at stå på igen. Det har betydet, at nogle erhvervsmedlemmer har valgt at sige nej tak til at være medlem i SCT, fordi de mener, at nu ligger deres det, som de sådan står for, det ligger på rådhuset. Så det har været en kamp at få dem til at indse, at vi faktisk stadigvæk har en masse at tilbyde hele erhvervslivet i hele Sorø Kommune. Men jeg synes, det går rigtig fint, og vi har rigtig god tilslutning til de her medlemskaber, vi har sendt ud, SIVKort ud her for nylig. Så det går godt, men vi budgeterer jo med et underskud, så vi har virkelig brug for opbakning fra alle. Så kan jeg vise dig, at borgmesteren er meget positivt stemt, fordi I laver mange aktiviteter, og han er meget glad for jer, så de finder garanteret pengene. Altså, jeg er ingen tvivl om, at Sorø Kommune og SCT er jo i et afhængighedsforhold med hinanden. Og Sorø Kommune vil rigtig gerne SCT, og vi vil selvfølgelig gerne dem, fordi vi kan ikke klare os uden de midler, der kommer fra kommunen. Så der er ingen tvivl om, at det gode forhold, vi har til hinanden, og at vi i SCT lever op til et aftalegrundlag med kommunen, det er jo afgørende for, at det her det kan fungere. Men det har jo også noget med at gøre med, at byrådene meget gerne vil have, at virksomhederne flytter til kommunen, at borgerne køber grunden her og flytter til kommunen, så det ikke bare er et sted, man helst skal køre udenom eller i en nødstilfælde køre igennem. Ja, og det er jo meget det arbejde, vi står for, og vi gør en kæmpe indsats, ikke kun for detailhandlen i Sorø i Midtby. Vi vil jo rigtig gerne, vi skal ud i hele kommunen, og vi skal ud over kommunegrænsen. Vi skal have turister til byen, vi skal have folk til at synes, det er dejligt at bo her. Og det får man kun, hvis man er en aktiv kommune med masser af events, aktiviteter, arrangementer, som kan skabe opmærksomhed for kommunen, både i store sammenhæng, men også i de lidt mindre sammenhæng. Men der er også mange af borgerne og erhvervsvirksomhederne, der siger, hvor er det godt, I ikke bare lægger aktiviteterne i Sorø, men også ud i yderkommunerne, for eksempel jazzfestivalen. Ja, og specielt jazzfestivalen er også et rigtig godt bud på det, som den måde, vi meget gerne vil arbejde på fremadrettet. Vi vil rigtig gerne ud i hele kommunen. Det skal ikke foregå i Sorø Midtby det hele. Sorø Vent- og Turistbyrå er for hele kommunen. Og det er blandt andet jazzfestivalen et rigtig godt eksempel på, hvordan vi gerne fremadrettet vil lave mange flere events og aktiviteter, som breder sig ud. Ja. Men hvad er jeres væsentligste opgave som organisation? Det er at fastholde detailhandlen. At fastholde nogle events, aktiviteter, udvide med nye, som gør, at det at Sorø Kommune bliver en attraktiv kommune at besøge som turist, at bo i som borger, og i det hele taget bare at komme på besøg hos, at være erhvervsvirksomhed i. Det er også stadigvæk et af vores ben, fordi vi er jo en organisation, som skal rumme alle og skal lave aktiviteter, som falder i alle smag. Og I har fingeren på pulsen, fordi I har et reklamebureau her lige midt i centrum i Storgade, hvor det er, at I kan gå ud på gaden, og så kan I spørge folk, hvad synes I? Hvad skal vi gøre? Det er nemlig rigtigt. Altså målgruppeanalyser og markedsføring og så videre, det er jeres stærke side. Ja, det er så blevet, kan man sige. Ja. Altså vi gør rigtig meget. Det har vi gjort altid. SCT sørgede for, at tingene hang sammen, at man fik markedsført sig, at man nåede ud over kommunegrænsen for at få gæster tiltrukket. Men det er klart, at sådan noget kommer ikke af sig selv. Du kommer forbi her, og det er rigtig dejligt. Det er jo noget af det, der er med til at give os noget omtale og noget opmærksomhed, men ellers så koster alt markedsføring stort set penge. Og det har vi ikke, som det er lige nu. Så det er benarbejde. Og I er flyttet her til for nogle måneder siden og i nogle tomme lokaler. Og så Jesper Nygaard siger, at han kan samtidig få en mail fra dig kl. 3 om natten. Så du har her kl. 2:30 om natten, så er du siddet og lavet de kunstværker, der er på væggene. Ja, det har jeg blandt andet lavet kl. 3 om natten. Altså, der er ingen tvivl om, at jeg driver jo et reklamebureau her, og det
det er fuldtids, mere end fuldtidsarbejde. Og at jeg så lige har fået sådan en formandspost oveni for ICT, det er jo ikke... Altså hvis jeg får 5 timer søvn om natten, så tror jeg, jeg skal være glad. Det er op ad bakke. Det er hårdt arbejde, men det er smadret sjovt. Og det er, jeg kan jo ikke sidde stille, så jeg har jo nok lidt samme sygdom som Jesper. I går rundt i øjeblikket med nogle sædler til borgerne her i Sorø, og så siger vi ikke nok støtte os. Ja, det gør vi. Og det er jo fordi, som sagt, er det her en butik, som koster nogle penge at drive. Der er nogle medarbejdere, der skal være på turistkontoret for at have nogle lønninger, og vi skal have masser af aktiviteter og masser af arrangementer, og det kommer ikke af sig selv. Og når nu vi budgeterer med et underskud, så må vi jo kigge på, hvordan kan vi så tjene penge i den her lille butik. Og der har vi fundet ud af, at hvis Sorø-borgerne vil støtte os med 200 kroner om året som støttemedlemmer, så kan vi skabe noget mere kapital til at lave nogle flere arrangementer. Og Sorø-borgerne har jo glæde af alt det, som vi går og laver. Det er lige fra jazzfestival, Barda, som SCT også stod for i sin tid, opera i Akademihaven sammen med Kunstmuseet, mange andre aktiviteter, som Sorø-borgerne har glæde af. Nede igennem Storgade er der aktiviteter lørdag efter lørdag, månedsvis. Så der er rigtig mange ting, som vi mener, at vi glæder Sorø Kommunes borgere med. Og derfor kunne det være rigtig rart, hvis de også måske føler, at de vil støtte os med 200 kroner om året som støttemedlemmer. Men Tina, kan man ikke sige, at hvis de melder sig ind i støtteforeningen, så har de den fordel, at de så får nogle informationer om, hvad der sker, i stedet for, at de lige skal være opmærksom på, gud, hvad er det, der sker i byen nu? Hvorfor er der så mange mennesker på torvet? Ja, altså det er jo klart, hvis vi, når vi får lidt mere kapital og lidt mere at arbejde med, så gør det muligt måske at lave en annonce, hvor man har en kalender for, hvad sker der de næste 3 måneder, så man kan hive ud af avisen og hænge op på køleskabet, eller man kan lave andre tiltag. Der er Sorø Turistbyrås hjemmeside, hvor vi annoncerer alt, hvad der foregår. Så selvfølgelig skal borgerne føle, at de får at vide, hvad det er, de får for deres penge. Og det er jo aktiviteter og arrangementer. Denne udsendelse var sponsoreret af Birkegårdens Haver i Rødsvedby.